Hej, her med en hurtig video om at finde monotoniforhold. Først kan jeg en funktion at undersøge. Jeg vælger en funktion, der hedder 5 gange ln til x minus x, som ser således ud her. Det er altid godt at starte med at tegne funktionen, så får man en eller anden idé om, okay, hvordan ser den ud, og hvor er det, vi skal lede hen, og vores resultat er rigtigt. Det er jo godt se ud som om her, hvor x er 5, der sker der et eller andet, at funktionen går fra voksne til at være aftagende. Lad os undersøge det ved hjælp af vores differentialregning, vi kender nu. Det er nemmest at regne med de her funktioner, hvis TI ved, hvad vi snakker om. Så lad os definere vores funktion. 5 gange ln til x minus x, som er fx. Så TI kender den fra nu af. For at differentiere den, skal vi have fat i differentialkoefficienten. Vi skal skrive variablen under brugstegn og funktionsnavn her i parentesen. Den giver differentieret 5 divideret med x minus 1. Vi får en fejl her for TI. Det gør vi, fordi at vi har egentlig ikke fortalt den, at definitionsmængden kun kan være positiv x. Som vi kan se her, så er der ikke tegnet nogen funktion for negativ x. Det stemmer, det stemmer. Vi kan ikke tage ln-værdien til noget negativt. Så derfor er x nødt til at være større end 0. Vi får altså kun en graf for positiv x. TI her gør her opmærksom på det. Vi fortsætter. Det kan vi sagtens. Nu skal vi løse det her, finde ud af, hvornår den afledte er lige med 0. Det vil den nemlig være i de punkter, der interesserer os. Der vil vi have en vandret tangent, f.eks. i det her punkt vil der være en vandret tangent. Så lad os løse den her med hensyn til x. Vi får at vide, at x er lige med 5. Det stemmer fint overens med det, vi nogenlunde havde forudsagt. For så at kontrollere, om funktionen er henholdsvis voksende eller aftagende inden det her punkt x lige med 5, så skal vi have sat nogle værdier ind i vores udtryk for den afledte. Det kunne for eksempel være 4, som er mindre end 5. Det giver en fjerdedel. Hvis man gerne vil have det i decimaltal, så går man herover til tal og omskriver til decimaltal 0,25. Det er større end 0, men det betyder, at funktionen er stigende fra x0 til x5. Vi kan også sætte noget ind, som er større end 5. Det kunne fx være 6. Igen, kan man bedre decimaltal, gør man bare det. Her får vi at vide, at det er minus 0,16. Så snart det er under 0, så betyder det egentlig, at funktionen er aftagende. Vi kan opsummere monotoniforholdene. F er voksne i intervallet fra 0 til 5. F er aftagende i intervallet fra 5 til uendeligt. Der skal vi lige have fundet et uendeligt symbol her. Således. Grunden til, at vi ved, at f ikke begynder at vokse igen på et tidspunkt, at den er aftagende helt ud til uendelig, det er netop, at vi kun har en løsning til vores, hvor den afledte er 0. Så det er altså det eneste sted her, hvor x er lige med 5, at funktionen kan skifte fra at være aftagende til voksen eller omvendt. Vi kunne sagtens forestille os, at vi havde flere af de her punkter, så vi får flere løsninger her. Hvor vi får x er lige med 5, jamen så kunne vi have fået 2, 3 eller 4 eller mange løsninger. Så vil man være nødt til at undersøge på hver sin side af de løsninger. I det her eksempel har vi kun én løsning, og derfor er det nok at undersøge før og efter den. Det er vigtigt at huske, når man opskriver sine intervaller, hvor definitionsmængden går fra til. Det giver ingen mening at skrive minus uendelig her, for eksempel, hvor vi skriver 0. Fordi funktionen slet ikke har nogen mening i det område.